Vi bliver nødt til at sætte tiden tilbage til, jeg tror, det er sensommeren 2010. Ja. Der var ikke noget, der hed Natholdet dengang. Der var ingen, der vidste, det skulle eksistere andet end mig og en lille håndfuld andre mennesker. Så vi lavede en masse test, det der hed Dummies. Kan du huske det, Ida? Ja, det kan jeg godt huske. Ja. Og vi spurgte, om du var med i Dummies, ikke? Ja. Eller en af dem. Ja. Ja, og I kørte en masse reklamer med det. Og ja. Så hørte jeg simpelthen aldrig fra jer igen. Og så tænkte jeg, okay, jeg kan vide, om det var så dårligt. Altså, Ja, faktisk skete der det, at du var med i Dummies. Og, ja. og hvad snakkede vi om i Dummies? Kan du huske det? Jeg kan dårligt huske. Nej, jeg kan huske noget med, vi snakkede om min daværende kollega Steen Gades støttestrømper, som jeg vist nok havde lånt i flyveren på vej hjem fra en eller anden. Du var bange for blodpropper eller et eller andet? Var det ikke, fordi jeg var gravid? Jo, du var gravid, jo, lige præcis. Ja, med en dreng, og så synes jeg godt, at selvom han var par 60, at han kunne give mig de der støttestrømper i flyveren. Det talte vi om, og faktisk sker der så det, at da vi så skal, at Natholdet bliver købt, eller vi sælger det, om man så må sige, til TV2, blandt andet ved din hjælp jo, fordi du var med en af dummierne, så valgte TV2 så at klippe, og du giver TV2 skyld, en lille trailer, nemlig en reklame for Natholdet, og der så det sådan her ud. Du er gravid, Ida. Karl, er du derinde, Karl? Han skal hedde Karl, ikke? Det har vi i hvert fald ikke sagt for nogen. Ej, det er altså... Det har jeg altså ikke sagt. Hernede ligger lille Karl med C. Nej. Altså, jeg vil sige, coronateknisk, kilomæssigt, der er jeg på vej til den kampform igen. Ja. Men jeg ved ikke, om lige vi kan bare... For det, altså, det var en anden tid på alle tænkelige planer. Det var det. Men jeg tænker, at TV2 må føle sig lidt sådan snydt over, at jeg ikke kom med. Jamen, du har faktisk ret. Når du har brugt mig til at sælge. Og Ida, jeg har ikke nogen ordentlig forklaring på, hvorfor... Så jeg ved, vi har ringet på et tidspunkt. Så ringede vi rundt, så ringede vi til SF, så ringede vi til Radikale, så ringede vi... Og så kunne vi simpelthen ikke få fat i dig, vil jeg sige. Så var det endte vi lidt i en blindgyde. Prøv et af de andre partier.